Jeg hedder Emilie, og jeg er 23 år gammel. Jeg vil fortælle om, hvordan mit forløb med en gluten, eller problemer med maven, og hvordan gluten og mælkefri kost har været for mig. Det starter egentlig efter jeg kom hjem fra en Afrikatur i 2010, hvor jeg oplever problemer med min mave. Jeg er oppustet og har haft fordøjelsesproblemer og ondt i maven. Så tager jeg til læge og får konstateret, at jeg har haft en anden form for virus eller bakterie i min tarmflora. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det har været. Og så døjer jeg egentlig med maveproblemer efterfølgende. Sådan lidt on and off, for jeg har svært ved at huske sådan helt, hvor meget det har været, hvor lidt det har været, hvornår det har været. Men i hvert fald, jeg har haft et fokus på min mave derefter. Og så i vinteren 2013, der får jeg simpelthen nok og tager til min praktiserende læge. Og han siger, at jeg har irritabel tyktarm. Og det begrunder han ud fra, han mærker lidt på min mave, og når jeg fortæller om mine symptomer. Og jeg fortæller om, at jeg er ung og har mange bolde i luften, eller det spørger han ind til at forklare, så jeg har jo selvfølgelig et liv fyldt med alle mulige forskellige ting, og også bekymringer og tristhed og sådan noget. Og ud fra det konkluderer han, at jeg må lide af irritabel tyktarm. Og på det tidspunkt, ja, dør jeg meget med oppustet mave og stadigvæk de fordøjelsesproblemer ondt i maven. I starten af 2014, der fortæller min mor mig om FODMAP, og jeg begynder egentlig på den diæt, og kan egentlig se nogle fremskridt. Så er jeg heroppe for at bøge op af Anne Bus, og blive vaccineret, for jeg gennem et vaccinationsprogram med græs og husdyrmidler. Og så bliver der tilfældigvis nævnt om en diæt uden gluten og mælk, fordi at vi på en eller anden måde kommer ind og snakker om, at jeg har maveproblemer. Og så nævner de den diæt, og de sender mig til hospitalet her i Aarhus, hvor jeg får taget blodprøver, og jeg får lavet en priktest, fødevarepriktest. Men ingen af prøverne viser egentlig, at jeg har allergi over for gluten eller mælk. Men de siger alligevel, at jeg skal heroppe, at jeg skal starte på en diæt uden gluten og mælk, nærmest fra dag 1 af. Og jeg taler også med diætisten heroppe, og begynder egentlig på det. Og det viser sig at give rigtig gode resultater. Men først skal jeg godt nok igennem sådan en stor omvæltning. Jeg har altid været meget glad for mad, og min dag har altid været meget sådan koncentreret omkring mad og hvad jeg skulle spise. Så jeg synes, det var helt vildt svært det første halve år. Det krævede rigtig meget arbejde. Både sådan mentalt og sådan rent planlægningsmæssigt og økonomisk også. Og jeg synes, det var enormt uoverkommeligt, og jeg var tit sur og trist over, at det lige skulle ramme mig. Jeg følte mig virkelig sådan retfærdigt behandlet. Og det var også svært, når jeg var ude og spise på restauranter eller caféer, eller var ude med mine forældre, eller sammen med venner og anden familie. Altså, det var svært at sige, både at jeg bliver så nødt til at have noget andet med, og jeg følte mig også til besvær i forhold til, at de skulle ud og købe noget andet, og de skulle ligesom tænke i andre baner for min skyld. Så det har været sådan belastende, både økonomisk og socialt, og for mig selv personligt. Og så er det selvfølgelig, det er i hvert fald en udfordring. Og noget, man skal planlægge, hvis man skal ud, og planlægge også, hvis man er derhjemme, og man skal finde ud af, hvad for nogle billigere alternativer man kan få fat i. Men i dag er jeg jo helt vildt glad for, at jeg startet på en gluten- og mælkefri diæt, fordi at det går meget bedre. Jeg lever stort set 100% efter den diæt. Og jeg mærker nærmest ingenting fra maven. En større effekt er at gå helt gluten- og mælkefri. Okay. Måske har det også været, fordi at jeg har gjort en større indsats for ikke at falde i. Og når jeg har været på FODMAP-diæten, så har jeg nok stadigvæk spist kage indimellem, fordi jeg har ikke været bevidst om, at det har været. Jeg har faktisk ikke været bevidst om på noget tidspunkt, at det har været maden.
Overhovedet ikke, og der er aldrig nogen, der har sagt det til mig. Men det gjorde, at jeg fik mere ro på min mave, og så har den måske været mere modstandsdygtig overfor, når jeg så har spist noget med gluten eller mælk. Men jeg er jo heller ikke klar over, om det er gluten og mælk, jeg er allergisk overfor, eller i hvert fald reagerer imod. Og det kan godt være kun den ene ting frem for den anden, og nu har jeg jo bare holdt mig så længe fra det, så hvis jeg spiser noget is nu, så reagerer jeg min mave, ikke? Så, men der var en forbedring, men der har helt klart været en større forbedring ved at gå gluten og mælkefri. Ja. Forstoppelse. Hvis jeg spiser noget, jeg ikke må, så står det bare stille. Så går det over 2-3 dage. Altså. Ja. Men det kan jeg egentlig mere håndtere, fordi det andet, hvor det har været førhen, der har det været sådan, altså virkelig ophudset. Altså jeg kunne ligne sådan en gravid i sådan 6. måned eller sådan noget, og det har jeg også vist nogle gange til min familie eller min daværende kæreste, også hvor han også bare sagde sådan, wow. Fordi det er noget andet, der skal nogle ting ud, og sådan hele tiden. Og du kan ikke kramme på toilettet hver andet minut, som det var, når det var værst. Og det var det jo lang tid på det, altså især sidst på dagen og om aftenen. Der har tit været, hvor jeg har jo kunnet gå i korperbukser i flere år. Jeg har ikke kunnet... Der har tit været fester, jeg måtte nødt til at gå hjem fra, for der har jeg jo drukket cider og øl, og der har jeg jo ikke været klar over, at det var noget, jeg ikke kunne tåle. Jeg troede jo bare, jeg havde en sart mave, altså jeg kunne sidst ingenting. Jeg kunne ikke være nogen steder, jeg kunne ikke, jeg synes jo også, det var vildt svært, da jeg mødte min daværende kæreste i starten, fordi det var pinligt, jeg synes det er vildt pinligt at sige, at jeg har totalt med min mave, altså jeg kan ikke være nogen steder. Altså, men det andet der, det når det bare, det bare går i stå, det kan jeg mere håndtere. For det er ubehageligt, men det kan ikke, jeg kan sagtens have mit tøj på, jeg kan sagtens være omkring folk, og jeg synes ikke, det er ikke pille. Min daværende praktiserende læge havde ret i noget af det der med, det der øget fokus på maven. Ja. Og jeg kan høre det, jeg har en tæt veninde, som døjer med det samme som mig, som egentlig ikke er i behandling på noget måde, eller ikke følger helt med det. Men hun siger også bare, altså det stopper hende fra at lave sociale ting, for hun kan ikke overskue, at hun skal gå rundt og have oppustet mave, eller gå, at der bare uro dernede. Der har jeg jo selv været, men nu ved jeg egentlig, hvad jeg skal gøre, for at der sådan kommer ro på, og jeg kan godt have dage, hvor at det rumsterer rundt og sådan noget. Det ved jeg også cirka, hvorfor det er så, fordi jeg ikke har holdt det. Og jeg ved også godt, hvad jeg så skal gøre for det, og der er bare kommet mere ro op mit hoved omkring det også. Jeg er ikke så panikken over det mere. Altså, jeg går ikke i panik over, at jeg skal på toilet et eller andet sted, som ikke er derhjemme. Ja, fordi efter jeg ligesom blev sat i det her, så kunne jeg sige til folk, at jeg kan ikke tåle gluten og mælk, og jeg får ondt i min mave af det. Og det har gjort det meget mere sådan afslappet omkring, fordi jeg kunne ligesom få lov, der er nogen, der siger det her. Det er ikke bare mig, der har for mange bolde i luften, og jeg er for ung, og jeg kan ikke håndtere ting, og derfor sætter det sig i min mave. Nu er der sådan lidt mere, jeg ved godt, det ikke er blevet bevist i blodprøver, og det er ikke blevet bevist ved priktest. Men jeg føler stadigvæk, at der er en masse, der bakker mig op heroppe og siger, at det kan godt være, at det ikke bliver bevist, fordi det kan man ikke altid bevise. Men de symptomer, du har, det gør det ud for en diagnose. Det er argument nok for, eller dokumentation nok for, at der er noget galt, og man ligesom må handle derefter. Ikke? Så det er helt klart gjort det mere roligt. Men i dag, der holder jeg diæten næsten 100%, og det virker, når jeg holder den. Og jeg har det rigtig meget bedre, altså jeg har det meget, meget bedre, og jeg har stort set ingen gener fra maven længere. Der er stadigvæk ting, som hverken indeholder gluten og mælk, som jeg stadigvæk ikke kan spise. I hvert fald de større mængder, og det holder jeg mig sådan nogle gange fra. Nogle gange så falder jeg i, og så spiser jeg det alligevel, og så ved jeg godt, hvad jeg skal gøre. Hvis jeg går helt i stå, så spiser jeg husk og drikker en hel masse vand, og jeg sørger for at få masser af frugt og grønt og motion, og det hjælper sådan det hele lidt i gang. Og så er min omgangskreds blevet rigtig god til at tage hensyn til mig, og jeg føler ikke længere, at jeg er til besvær, fordi de indser også, at det er faktisk forholdsvis let at lave ting uden mælk og gluten. Man skal bare lige sætte sig ind i det. Og det kræver lidt planlægning, men altså, det kommer sådan med rutiner og erfaring. Ja, så jeg synes i hvert fald, det er 100% det hele værd at starte på en gluten- og mælkefri diæt, fordi jeg har det så meget bedre.